Hej og velkommen til Økonomichefen. Mit navn er Kasper, og i den her video der skal vi tale om, hvorfor jeg investerer i Bitcoin, og hvorfor jeg tror, at den kommer til at overgå sit all-time high med længder i fremtiden. Husk, at intet her på kanalen er økonomisk rådgivning. Jeg er ikke økonomisk rådgiver, så du skal altid lave din egen research. Det er virkelig vigtigt, når man investerer, at gøre det ud fra det, man selv tror på, fordi så snart det kommer til at spå om fremtiden, så er der bare ingen, der kan det, så bare altid være opmærksom på det. Markederne har været rigtig meget tumult på det seneste. Aktiemarkedet er nede med over 10%, og kryptomarkedet er nede med en del mere end det. Det er typisk sådan med kryptovaluta, at de andre kryptovalutaer, de altid følger Bitcoin. Så når Bitcoin falder, så falder hele markedet. Der kan aktier lidt mere være uafhængige af hinanden. Så det, at Facebook på en enkelt dag falder 25%, det gør ikke nødvendigvis, at Amazon også gør det. De har været deres forretning. Men kryptomarkedet, det er bundet utrolig meget op på Bitcoins performance. Og Bitcoin faldt med omkring 50%, og det gjorde altså virkelig, virkelig ondt på hele markedet. Men Bitcoin er lige så stille i gang med at kravle opad igen, og spørgsmålet er, om det rent faktisk kommer op over sit gamle all-time high, og hvor lang tid der går i så fald. Der er nemlig sket noget ret interessant, som jeg tror virkelig kan hjælpe Bitcoins kurs opad mod himlen. Og det er, at den er blevet accepteret på Cash App. Cash App, den fungerer jo lidt ligesom vores mobile pay bare i USA. Og de har altså nu implementeret, at man kan betale og overføre med Bitcoin via Lightning-netværket. Det gør altså, at man kan lave lynhurtige overførsler, som er ret billige med Bitcoin til andre brugere af Cash App. Og jeg ved ikke, om I kan huske, hvordan det var med mobile pay, hvordan det spredte sig. Det spredte sig altså nærmest uden reklame, fordi når folk kan overføre til hinanden, når man kan overføre penge nemt til sine venner, så sker der en form for automatisk, organisk netværkseffekt i og med, at folk viser det til hinanden, fordi de overfører til hinanden. Og det samme så vi før mobile pay, da PayPal skulle udbrede sig. PayPal er jo på en måde en slags Bitcoin, bare bygget på det gamle system med normal valuta. Fordi tanken med PayPal er jo det her hurtige global betaling, men på grund af, at det er bundet op på den gamle standard for penge, så fungerer det bare ikke helt ligesom Bitcoin, fordi det er for eksempel ikke anonymt, og det er stadigvæk centraliseret i og med, at bankerne er inde over, at de kan spærre dit kort, og de kan bestemme, hvilke lande du må handle med osv. Bitcoin er på den måde meget mere frit. Det er svært at lukke ned for Bitcoin, fordi det er decentraliseret. Der er ikke nogen enkelt bank eller noget enkelt firma, der kan bestemme at lukke Bitcoin ned og bestemme, at du ikke må betale til den ene wallet, men du godt må betale til den anden osv. Der er muligheden for at handle anonymiseret, hvis det er det, man vil. I dag der har rigtig mange private investorer dog deres kryptovaluta samlet på kryptobørser. Og de her kryptobørser, de er altså centraliseret, det vil sige, de er ejet af enkelte firmaer. Og formålet med dem, det er et, at de gør det meget nemmere at handle med kryptovaluta. Det er simpelthen bare en hurtigere og mere tilgængelig måde at gøre det på. Og udover det, så tilbyder Celsius og BlockFi, at man får renter på sin kryptovaluta, mens den står hos dem. Og det er altså nogle ret høje renter. Man får 6,20% på Bitcoin om året. Det er altså nærmest lige så meget som det gennemsnitlige årlige afkast på aktiemarkedet. Og det er simpelthen bare, fordi man låner sin bitcoin ud til platformen. Man kan sådan set trække dem ud, når man vil. Men så længe de står der, så giver de altså de her 6,20% om året, og de udbetaler hver uge. Så fordi renterne er så høje, så kan jeg godt lide at have en del af min kryptovaluta derinde. Jeg har også referral links, hvis nogen er interesseret i at signe sig op, så kan man få $50 gratis i bitcoins på Celsius ved at bruge de links, jeg har hernede i beskrivelsen. Det kræver, at man overfører minimum $400, så får man altså de her $50 gratis i bitcoins. Og på BlockFi, der kan man få $10 ved at overføre $100. Jeg har også nogle andre referral links hernede af, hvis du er interesseret i flere platforme, fordi der er sådan lidt nogle grænser for, hvor mange bitcoins man kan få de her høje renter på. På et tidspunkt så når man måske den grænse. Hvis man har rigtig meget stående i kryptovaluta, så er de her grænser faktisk ikke så høje igen, og det kan måske godt gøre det interessant at sprede ud over nogle flere af de her platforme, for at kunne få sine renter så høje som muligt. Men jeg tror altså, at Bitcoins kurs den vil komme til at stige rigtig meget på grund af den her netværkseffekt, der kan opstå med for eksempel Cash App. Fordi Cash App den er jo knyttet til Square, som er knyttet til Jack Dorsey, som er knyttet til Twitter. Og Twitter er jo en af verdens største sociale medieplatforme, så der kan budskabet altså sprede sig utroligt hurtigt som en steppebrand. Så ikke nok med, at Jack Dorsey har rigtig meget power og en stor platform til at få det her budskab ud, om at man nu kan handle med Bitcoin på Cash App, så er der også bare den her organiske netværkseffekt, som kan opstå ved, at folk lige så stille begynder at handle mere og mere med hinanden og muligvis bruge kryptovaluta gennem den her Cash App. Det vil implicit give Bitcoin mere værdi, fordi flere vil komme til at bruge det, og der generelt bare vil komme flere handler og derfor en større handelsvolumen. Det er alt sammen små skridt i en retning, som hedder, at verden den stille og roligt accepterer Bitcoin mere og mere som en legit måde at betale på og handle med hinanden på. Og det er lige på kanten med den her adaptation lige nu, fordi vi har allerede set nogle lande officielt acceptere Bitcoin som gældende valuta, som legal tender, og så er der nogle andre, som er lidt på kanten. Vi har for eksempel set alle de her forhandlinger i Indien, hvor de har været lidt i tvivl om, de skulle banne kryptovaluta, eller hvad skulle de gøre, hvor de så har besluttet sig for, at i stedet for at forbyde kryptovaluta, så beskatter de det i stedet for. Ja, det er jo måske lidt smart i et relativt fattigt land som Indien. Der er simpelthen nogen, der har gennemskuet, at i stedet for at forbyde en kæmpe stor del af økonomien, så kan vi få en andel af det i stedet for ved at beskatte det, og på den måde få flere penge i statskassen. Og det er også relevant for et land som Tyrkiet, som lige nu ser hyperinflation, over 50% inflation
om året har de gang i lige nu i Tyrkiet. Og det gør altså, at kryptovaluta og især bitcoin bliver utrolig meget mere attraktivt, fordi ens penge de nærmest smuldrer væk mellem fingrene på en. Selv mens man måske bare lige er i gang med at spise noget morgenmad, så pludselig er man blevet fattigere, når man er færdig med sit rundstykke. Og der er kryptovaluta jo netop smart, fordi der kan ikke pludselig opstå hyperinflation. Der er fastsat en systematisk inflation i, hvor meget ny bitcoin, der kommer ud i netværket per tidsenhed. Så der er ikke nogen centralbank, der pludselig bare kan trykke på pengeprinteren og skrue op for inflationen, hvis det er det, de har brug for. Der kommer kun 21 millioner bitcoins, der kommer ikke flere. De kommer alle sammen til at være ude i år 2140, og de kommer ud i netværket med en fast hastighed, som er forudsigelig, og der er ikke nogen, der kan ændre på det. Så skal de lave deres egen kryptovaluta og ændre på de her konstanter. Men det er bare rigtig svært at komme med en ny kryptovaluta og sige, nu har jeg ændret det hele, fordi der er allerede bitcoin, og den gør allerede det, den skal utroligt godt. Det er svært at lave noget, der sådan fundamentalt set er bedre end bitcoin. Man vil relativt nemt kunne lave noget, der er lige så godt, men problemet er, at så er der jo ikke nogen, der skifter til noget, hvis det bare er lige så godt. Man har brug for at lave noget, der betydeligt er bedre. Og der er bitcoin på en måde ikke rigtig en valuta. Det er mere en slags basislag, hvor man kan opbevare værdi i. Fordi bitcoin-transaktioner de er meget langsommere end for eksempel med Visa-kort. Så det her med at handle direkte med bitcoin, det bliver nok aldrig dens konkurrencemæssige styrke. Men det her med at have en konstant lav inflation, det er i virkeligheden dens styrke. Og det er der, hvor den muligvis kommer til at udkonkurrere sådan noget som fysisk guld, som en måde at opbevare værdi på over tid. Men bagsiden af medaljen ved, at det hele er så umuligt at regulere, det er også, at lande som for eksempel Nordkorea, de er utrolig glade for sådan noget som bitcoin. Fordi at især amerikanerne ikke rigtig har mulighed for at gå ind og tage den værdi fra dem gennem sanktioner. Derfor ser vi også en stigende adoption af bitcoin i Rusland, fordi det simpelthen igen er med til at modvirke, at USA kan lave sanktioner imod dem. Fordi nu kan det godt være, at Rusland de har legnet over 100.000 soldater op på Ukraines grænse, men den moderne måde at lave krig på, det er sådan set ikke ved at sende soldater ind i andres lande og begå vold. Moderne krig er i langt højere grad i form af truslen af brug af atomvåben, og så i form af økonomiske sanktioner. Det her med for eksempel at skrue prisen op på at importere varer, eller helt lukke ned for visse transportkanaler. Og der er det bare sværere at lave sanktioner på bitcoin, fordi det fundamentalt set er ude af kontrol. Så på den måde så bliver bitcoin en slags implicit våben. Men det er jo desværre bare sådan med al ny teknologi og teknologi i det hele taget, at hvis teknologi er kraftfuldt, så kan det altid bruges til både godt og ondt. Og hvad der så er godt og ondt, det er verden desværre bare stadigvæk ret uenig om nogle gange. Men uanset hvad, så tror jeg, at kryptovaluta er kommet for at blive, og jeg tror også kun, det er kommet for at blive større. Fordi det er sådan set den første rigtige digitale form for penge. Det er som om den gamle måde at handle digitalt på med kreditkort osv., det er bygget ovenpå en standard, som kom fra fysiske pengesedler. Så det ligesom blevet designet ud fra det system. Hvorimod, hvis man aldrig har fysiske pengesedler, og man bare sagde, okay, nu prøver vi bare at designe penge helt fra bunden, hvordan vil vi så gerne have, det skal fungere? Hvordan vil vi gerne have, det skulle være? Vel at mærke, efter at internettet er blevet opfundet. Fordi internettet har revolutioneret rigtig mange industrier fuldstændig, og nu er tiden bare kommet til penge. Nu er penge simpelthen bare blevet redesignet ud fra et nyt paradigme, og det løser en hel masse problemer, som der var med gamle penge, især det her med inflation. Kryptovaluta er dog stadig meget volatilt. Det svinger utrolig meget op og ned i kurs, og det er derfor ikke så rart at have en alt for stor procentdel af sin portefølje investeret deri. I hvert fald ikke for mig. Jeg kan bedst lide at have hovedparten af mine investeringer i aktier, passive indeksfonde med lave omkostninger, der følger markedets gennemsnitlige udvikling, og så bare have en lille andel af min portefølje i kryptovaluta, og så på den måde blive endnu mere diversificeret, end hvis jeg kun havde aktier. Hvad tror du, der vil ske med bitcoin i 2022? Tror du, den vil komme over sit all-time high, eller tror du, vi vil se den falde endnu længere ned, end vi allerede har? Skriv meget gerne din kommentar hernede i kommentarfeltet, så jeg kan høre, hvad du tror. Husk, at du kan bruge mit link ned i beskrivelsen til at få $50 i gratis bitcoins på Celsius, og du kan også få $10 i gratis bitcoins på BlockFi ved at oprette dig gennem mit annoncelink derindtil. Mit navn er Kasper, du har set Økonomichefen. Hvis du gerne vil se flere videoer om penge og investering, så er det bare at subscribe og trykke på klokken. Giv videoen et like, hvis den var brugbar. Du kan også finde Økonomichefen på Instagram, hvor jeg poster lidt aktierelateret underholdning en gang imellem, og nogle updates på, hvordan det går med at lave de her. Det her det er en ny farve, vi lige har fået, sådan en sparkly orange. Jeg tror faktisk, jeg vil tage mig en lille pause nu, og så gå ud og kaste den her lidt. Så pas på dig selv og dine penge. Vi ses på internettet.